Jeg hedder Annette, og jeg er formand for SG Børn. Aldersgruppen den er fra de helt små, fra 2 år, og så op til 0. klasses piger, så det vil sige til og med 7 år. For os er det meget vigtigt i den her meget travle hverdag, der er, at man også får noget nærvær med sit barn. Ikke kun hjemme, men altså at man kan komme til gymnastik sammen eller yoga sammen. Og få den nærvær og den kvalitet med sit barn lige der. I bund og grund drejer det jo sig om at hele tiden gøre børnene bevidste om deres kroppe og træne noget motorik. Jamen, SG Børn de tilbyder jo sådan en vifte af forskellige gymnastikgenrer, kan man vel sige. Hvor det er, at børnene gerne skal komme igennem en masse tilbud, så det er, at når de er færdige med at være i SG Børn, at de så har en fornemmelse af, hvilken vifte at de skal tage, eller hvilken vej at de så skal gå inden for gymnastikken, hvis det er der, de skal fortsætte. Forældrene kan gå hen og blive endnu et forbillede for deres barn af, at der vil være nogen, som der vil overskride nogle grænser selv for at skulle lære at slå en koldbøtte eller stå på hænder op ad en væg eller sådan noget. Og i det børnene ser, at det kan faktisk også godt være svært, og at børnene faktisk føler sig meget sikre i det, så bliver forældrene også en anden form for forbillede. Og børnene ser sig pludselig som den stærke i det, som der sådan kan vise forældrene, hvad er det, vi gør her.